Christian Schulz Sørensen havde et pointe om, at han har en personlig oplevelse af sine tre børn. De har været rigtig glade for at gå til idræt i foreningslivet. De startede til henholdsvis tennis og fodbold. Og lige pludselig oplever han noget, som han ikke synes er godt. Han oplever en præstationskultur, hvor at det mere er voksnes værdier end børnenes ønsker, der ligesom præger deres aktiviteter. Og han skriver blandt andet, at der var en underlig atmosfære, og den omfattede også forældrene, der sad på sidelinjen, og det er altså tenniskultur, vi taler om, der sad på sidelinjen under de særlige specialtræninger, hvor dyre trænere hersede med børnene. Vi fedtede for klublederne og solede os, når barnet var blandt de indbudte til udlandsture og sponserede træningsudstyr. Vi råbte af dommerne og trøstede de grædende børn, når spillet ikke artede sig. Indtil mine børn en dag nægtede at fortsætte. Siden har de ikke rørt en kipser. Derefter var det fodbold, hvor min ældste søn ellers har talent, der langt overgået går det, jeg selv havde. Han kan tage 1000 turneringer, hvis han ellers havde lyst. Det har han ikke længere. Også der introducerede klubben en irakisk verden, hvor små børn på tværs af venskaber blev fordelt på elitehold og sandkassehold. Hvor pokalerne og belønningerne altid tilfaldt de bedste, der i øvrigt blev målt og varet ugenligt fra 8 års alderen. Der står ikke noget om, hvilken klub det er, men det kan man næsten læse sig til, hvis man er inde på de sociale medier. Så kommer han med konklusionerne, eller det han selv oplever. Det er en helt forskruet præstationskultur, der forekommer mig at være normen i rigtig mange sportsklubber. Vi producerer talenter, siger de i klubberne, helt uden forståelse for, at leg er forudsætning for talent. Præstationskulturen er kontraproduktiv, fordi børnene hurtigt taber lysten. DBU har på 6 år mistet over 12.000 medlemmer i aldersgruppen 0-12 år. Den tidligere professionelle fodboldspiller og nuværende ledelsesrådgiver, Jan Bertram, det er der nogen af os, der kan huske. Han var fandme cool, ikke? Nej, det var han. Fordi så har han ikke ment det der, jo. Har forklaret tendensen med, at præstationssygteriet erstatter den indre glæde med en belønningsorienteret ydrestil. Er det rigtigt? Yderstyring, sorry. Og så begyndte debatten. Jeg lagde den blandt andet op på min egen LinkedIn, og der var rigtig mange, der diskuterede med. Der er også andre fora, der har diskuteret den her. Stolpe op og stolpe ned. Nogle af de pointer, der gik igen, det var, er det virkelig så slemt i fodbolden? Og ja, det er det. DBU har mistet rigtig, rigtig mange tusind medlemmer. Næsten uden selv at være opmærksom på det. Fandt mig også interessant. Og vi er jo heldigvis ikke specialforbundet i DBU. Altså, vi har hele paletten, og den bliver bredere og bredere og mere og mere lyd. Så vi kan sige, vi har ikke sået i røven over, at de stopper til fodbold, hvis det var, de begyndte til noget andet, de her børn. Og det er så det, der er interessant nu, for de data har jeg forsøgt at kigge lidt på. Og jeg håber altså, I kan se det, og jeg håber også, at jeg er i stand til at forklare det. Vi har 2 medlemskategorier, fra 0 til 12 år, fra 13 til 18 år. De er i jeres dokumenter også, den her præsentation, hvis I har lyst til at bladre lidt med. Hvis vi bare tæller medlemskaber i forhold til de 0 til 12 år, så var der i 12 650.195 medlemskaber i idrætsforeningerne på tværs af alle idrætter fra 0 til 12 år. Det er jo mange medlemmer, kan man sige. Den er faldet lidt i 2019 til 648.737 medlemskaber. Men den er procentvis steget. Den er procentvis steget, fordi overgangene er lidt mindre. Og det var der, hvor man tænkte, hårdt, vi kan ikke bare regne med numeriske tal, det er sådan helt basic. Jeg er ved at undervise min egen datter i 7. klasses matematik, det er sådan noget, hun lærer, ikke? Så Christen, kom lige ind i kampen, ikke? Blandt de 13-18-årige, der var 311.310 i 12, og det er steget lidt til 315.526, og procentuelt også steget en fin stigning der. Det er i hvert fald den første nuance på det, at jo, der er nogle idrætter, der er tabt terræn, men generelt set går det lidt bedre, end det gjorde i 12. Det er konklusionen lidt. Den anden konklusion, det er, hvis vi ser på de 5 største foreningsidrætter for børn og unge. Det er henholdsvis fodbold, gymnastik, svømning, håndbold og badminton. Og her blev jeg selv overrasket, da jeg lavede de her data tidligere i dag. Fordi ved I hvad?
Gymnastik er nu suverænt den største idræt for børn mellem 0 og 12 år. Yes! Yes! Det har det ikke været længe. Nej, det har det ikke været længe. Det har det været i ganske få år. Og man har i hvert fald ikke talt om det sådan. Når vi taler om den største idræt blandt børn, så er det bare fodbold, ikke? Det er bare fodbold. Det er fodbold. Det er det ikke længere. Ikke blandt de helt små børn. Fodbold har mistet massiv markedsandel, og jeg skal prøve lige at kort gennemgå det. At det er de blå, der ligesom henviser til hinanden fra 0 til 12 år, fra i henholdsvis 12 og 19. Der er et fald procentuelt i forhold til andelen fra 18,3 til 16. Altså, hvis det var markedsandel inden for det, man kalder for ja, fitnessbranchen eller noget i den stil, hvis det nu var det, de gjorde, så var direktøren måske ikke direktør længere. Men der sker noget andet i vores kultur. De er ligesom bare vidne til, at der er noget, der sker, uden rigtig at kunne forklare det eller gå ind i diskussionerne der. I gymnastik har vi set en flot vækst fra 18,7 til 21%. Svømning, også en flot vækst fra 15,7 til 18,3. Håndbold tager terræn i begge aldersgrupper. Badminton tager terræn i begge aldersgrupper. Blandt de her to årgange. Så det er nuanceringen på det også. At der sker noget med de her store idrætter, der forskyder internt på, hvor gode de er til at samle børn og unge op. Til gengæld kan vi se, at i gymnastikken, der er et kæmpe kvantespring fra de 21% af årgangen mellem 0 til 12 til de 6,4% blandt de 13-18-årige. Det må vi simpelthen gøre noget ved. Er vi ikke enige? Godt. Det er faktisk kun håndbold, der har en og badminton, der har en lille fremgang fra de helt små til teenagerne i forhold til andel. Så kan vi også lave en lille analyse af alle de andre idrætter, og det er altså over 100 forskellige foreningsidrætter, der ligger i det, man kalder øvrigt, som jeg bare prøver at lave en kasse på. Og der har vi set en flot vækst, især blandt andelen fra 13 til 18 år, fra 34 til 39,6%. Altså, og det tyder jo på, at børn, og især de unge, teenagerne, begynder at dyrke noget, der er noget andet end de klassiske store idrætter. Og det er sgu interessant nok. Det er det, vi skal tale lidt om. Og så skal vi også lære at kende. Så fodbold taber massivt terræn. Har vi ondt i røven over det? Det kunne være en god lille diskussion. Eller er det vigtigt, at fodbold faktisk præsterer? Har det lige en rolle også det? Eller skal vi bare se på DBU's nedsvældning og så sige, nå, det var da godt nok derude. Det kommer an på hvilke klubber. Selvfølgelig, der smitter. Det er der, hvor hjertet banker. Hvem ligger nummer 1? Hvem ligger nummer 1 lige nu? Jeg har ikke under røven, at jeg bare ligger nummer 1. Jeg synes, det er så fint. Men det er jo et spørgsmål om tid, før de ser sandheden i øjnene. Gymnastik og svømning, de har medlemsvækst. Altså rigtig flot medlemsvækst år efter år. Og der må være noget med, at de seriøst har arbejdet med den her målgruppe, børn, unge og teenager i så mange år, at de appellerer mere til dem. Og der er også noget med svømning. De er blevet rigtig gode til at proppe børn ned i vand, og så sige, nu er de gået til svømning, og så op. Altså, de har så mange tusind børn igen i de her bassiner, i forhold til tidligere. Gymnastik er suverænt den største idræt, det skal vi altså lige huske. Måske skal vi næsten kommunikere lidt mere, fordi at det giver gymnastik, det lugter altså godt. Altså, nogle gange i hvert fald. Håndbold og badminton, de taber medlemmer, selvom det er egentlig underligt, fordi at når man taler om, hvad der gik godt i BVN og for livet, samarbejdet, så taler de altså rigtig meget badminton. Men blandt de her to målgrupper, det er sgu ikke så godt. Lidt underligt, synes jeg. Og så de mange øvrige idrætter, de har vækst. Interessant. Så nu skal vi prøve at se, om det giver mening for jer også at tale lidt i den her retning. Og jeg vil prøve at se, om I forstår noget data. Og så skal vi lære lidt at kende, altså lidt baggrund, hvorfor I genopstiller, og hvad det lige er for en størrelse for jer. Skal vi ikke prøve at starte med Hans Henrik? Ja. Vil du ikke med her og forstå? Ja, men altså, det får det ud af. Først og fremmest dig selv. Ja. Fordi vi skal lære dig lidt at kende. Ja. Du har været i hovedbestyrelsen i hvor mange år nu? To år. To år? Ja. Så du var nyvalgt sidste gang? Det var jeg. Det var i Aarhus, du blev valgt? Aarhus. Jo, præcis. Hvad har du lært i de to år om DGI og idræt, som du ikke vidste før? Jeg har lært, at altså, tingene udefra ser meget, meget lettere ud, end de er, når man er inde i maskinrummet. Okay.
Så det er bøvlet at være hovedbestyrelsesmedlem? Ja, altså der er nogle ting, vi bøvler med. Altså det kan godt være, at det udefra, når man kigger ind, så ser alt det rosenrødt ud, og det kører bare. Og det gør det jo også, når vi går ud af døren, men der er jo uenigheder, og vi diskuterer og ting og sager. Og så er der mange nuancer i, hvad idrætspolitik også er. Og en ting er selvfølgelig, at det handler om medlemstal. Vi har også, kan sige, visionssamarbejde, en bevægelse for livet. Vi har en forholdsvis ny målgruppe, kunne vi næsten kalde det, altså kommunesamarbejde osv., hvor det beredskab, vi skal have, de kompetencer, vi skal have, som de giver, er nogle andre, end når vi går ud og laver rådgivning til foreninger. Kommuner, de kræver noget andet simpelthen. Og vi kan også noget andet, og det er også vigtigt at sige. Så du har du mere respekt for idrætspolitikere nu, end du havde? Jeg har altid haft stor respekt for idrætspolitikere. Men det er svært nogle gange, vil jeg sige. Og det, jeg har fået en større ydmyghed, vil jeg sige, omkring hvad det egentlig handler om, når man laver idrætspolitik. Hvad er DGI's rolle på det her kæmpestore idrætsmarked så, hvis vi skal pege på os selv og sige, det skal vi simpelthen kunne i forhold til mange andre idrætsudbydere? Jeg synes jo i høj grad, at vi skal huske, at vi er til for foreningernes skyld og ikke omvendt. Og ligger der en kritik i det, når du siger det, altså når du understreger det? Nej, men jeg tænker, at nogle gange, når man er i DGI Osteklokken, så er der et modus, en retorik, et lingo, et sprog, der handler meget om, at vi synes, at vi har patentløsninger på mange ting. Nogle af de idrætter, du lige har fremhævet her, har været rigtig dygtige til at gå ud og spørge foreningen om, hvad de har brug for. Og på det grundlag har de været ude og definere nogle nye tilbud. Så det der med, at i stedet for at man sidder i osteklokken i Elfenbenstårnet og tror, at vi ved, hvad foreningen har brug for, det synes jeg, man med tiden har set, at det skal man lave op på. Og det har gode effekter. Det ser vi også i medlemstallet. Er der stadigvæk en osteklokke i det viser? Det er der her og der. Altså, du fremhæver nogle af idrætterne her. Vi har jo stærkt DNA, som jo er gammelt, og vi har en stor relevans i de, kan du sige, gamle idrætter. Men der er også nogle nye idrætter, der er på vej, som jo formes i en ny tid, hvor kravene og forventningerne er nogle andre. Hvad har du især brugt tid på her de seneste 2 år i hovedbestyrelsen i DG? Altså, hvor har du virkelig lagt nogle kræfter? Flere ting. Hvis du skal vælge 2, så. Ja, godt så. Jeg har særligt haft fokus på at bringe et udefra perspektiv ind i DGI. Jeg er ikke en typisk DGI'er. Hvad mener du med det? Det forstår jeg. Ja, men mange gange, når man sådan sidder i altså politiske poster i DGI, så har man startet i en idrætsforening. Og så har man siddet i et lokalt udvalg. Så er man måske blevet formand i udvalget, og så er man ligesom, du ved, blevet trænet op og er gået op ad stigen internt i DGI. Altså lidt det, som vi kender fra ungdomspartipolitiske organisationer, bare idrætten? Måske uden i øvrigt at kende det 100%, men det minder måske noget om det. Ja. Og jeg har nok en stærk foreningsbaggrund. Jeg sidder og er aktiv i flere klubber, dels sådan en meget voksendrevet forening, hvor vi har mange voksne medlemmer. En åben vand svømmeklub, som hører til her i København. Men også aktiv i en basketklub, hvor der er masser af unger. Også ikke 0-12, men måske 3-12-årige osv. Hvor der leges rigtig meget. Og der har jeg gjort mig en række erfaringer og kan se, hvad der virker og hvad der ikke virker. Okay. Det var den ene ting. Ja. Hvad er den anden ting, du har brugt tid på og kræfter på? Jamen den anden ting, og det minder lidt, eller det læner sig op af det, kvæg det her eksterne perspektiv. Jeg har sådan arbejdet rigtig meget med en innovationsdagsorden, Impact, som nogle af jer måske har hørt om, som handler om at få imiteret det eksterne perspektiv ind faktisk. Og vi har for år tilbage på en årsmøde beslutning allokeret en pokkers masse penge, 6 millioner kroner, til at gå ud og imitere iværksættere med ind til at være med til at udvikle tilbud til vores medlemsforeninger. Og der kører vi en tredje runde lige nu, og når den runde er slut, så har vi haft
25-30 små virksomheder, iværksættere, er inde og hjælpe os med det at lave god foreningsudvikling i vores medlemsforeninger. Er det en god måde at bruge DGI og dermed også offentlige midler på? Det synes jeg, og det har man jo også i DGI ment, at det har været, og det synes jeg i høj grad, det er. Vi har brug for at blive udfordret på den vanetænkning, osteklokketænkning, som jeg sagde før, ved at invitere perspektivet udefra ind. Og det sker snart igen, fornemmer jeg, at der er en ny runde på vej. Ja, vi har en tredje ansøgningsrunde er i gang lige nu, og der er fokus på, og hvad kan man gøre, når nu corona rammer Danmark, hvad kan man gøre for at udvikle foreninger i den sammenhæng, i den ramme. Okay. Fortæl lige lidt om dig selv som person, hvor man spørger til alder, vægt og BMI. BMI og også. Så kom og ret. Ja, hvor er du født? Hvem er du? Jeg er født i Tyskland. Mit første sprog var tysk. Jeg har boet i Sønderborg og gået min første skoleår der. Har boet i Vejen, hvor jeg begyndte at svømme lidt for sent og sluttede også lidt for tidligt. Afhængig af præstationerne måske. Begyndte at læse i Aarhus, har læst økonomi. Jeg har en master i forandringsledelse. Og så er jeg iværksætter hele livet, og jeg elsker at svømme. Jeg svømmede en lang svømmetur for 7 år siden, hvor jeg svømmede rundt om Amager. Sådan en lang dag på kontoret, hvor jeg tænkte rigtig meget over, hvad skal der ske i resten af mine dage. Og det har jeg handlet på, og det er blandt andet derfor, jeg står her. Der skulle masser mere vand og idræt og sport og bevægelse ind i mit liv. Jeg bor på Amager, 5 minutter fra Amager Strandpark. Og der er jeg nede og svømme hver dag, uden våddragt, skide koldt, 10 grader er det lige nu. Så koldt er det, og vi spiser masser af kage, så hvis jeg ikke kan få anden transport til Svendborg, så kommer jeg med hos jer, og så kan jeg spise kage. Det er enormt vigtigt. Jeg elsker at bage kanelsnegle. Det har min kone rigtig stor glæde af, og mine 2 drenge på 15 og 17, som spiller basket. De hygger sig rigtig godt med det. Bor et hus ude på Amager. Fedt. Og de her, kan man sige, den diskussion, som var med Christian Schultz Jørgensen og de data der, har du nogle tanker, nogle perspektiver på det, som det, ja, du vil ende med? Ja, altså jeg synes jo, og nu kan jeg ikke helt huske overskriften, som han skriver i hans artikel. Jeg skrev den ned, fordi jeg tænkte nok, du ville spørge til det. Men der står, at mine 3 børn har tabt lysten til konkurrencesport. Mm. Og man kan spørge, hvem er det, der har meldt dem til konkurrencesport? Er det ungerne selv, der har meldt sig til, eller er det forældrene, der måske synes, at det med konkurrencesport er vigtigt. Jeg oplever faktisk ikke, at det nødvendigvis er foreningens skyld, at der bliver, kan sige, trænet på bestemte måder. Jeg oplever i høj grad, at det også er forældre, der stiller store krav til deres unger. Måske ikke i de tidlige år, men på et tidspunkt, så skal den der bold måske skyde sit mål, og de har en masse holdninger til, hvordan dommerne og trænerne skal sætte deres egne unger på banen, osv. Så, så jeg synes i høj grad, at bevægelsesglæden i foreningerne, den er høj, og jeg synes, at foreningerne generelt gør rigtig, rigtig meget for at motivere den her bevægelsesglæde. Men at forældrene og hele den kontrakt, der er med forældrene på banen, i hallen osv., den kunne man godt begynde at diskutere en lille smule, fordi forældrene har et stort ansvar for, at ungerne faktisk føler en glæde ved at dyrke deres idræt. Men har det givet så en rolle der? Altså, skal vi noget, når du siger det? Altså, har vi noget foran os, som vi er nødt til at tage en alvorlig diskussion med forældrene omkring det? Ja, altså jeg synes jo, nu kommer der, kan sige, nye ord ind i vores formålsparagraf blandt andet. Det har ikke været der før, men selve begrebet eller ordet bevægelsesglæde, det kommer ind, og alene ved det kommer der måske lidt yderligere fokus. Jeg synes, og det er en vigtig pointe fra mig at sige, at jeg synes, at foreningerne generelt gør en stor, stor indsats for at få glæden frem i de tidlige år. Og så synes jeg, at vi har et behov for også at diskutere, hvad glæde er. Fordi glæde er noget forskelligt, afhængig af hvem man er. Ja, det er klart. Nogle vil kunne finde glæde ved at komme tilbage fra en skade. Andre vil finde glæde i at kunne score mål, 100 gange i træk. Tredje vil synes, at det er enormt sjovt at vinde kampe. Og dermed bare sagt, at der er forskellige måder, vi kan se på, hvad bevægelsesglæde det egentlig er for en størrelse. Og det har vi måske en opgave i, som DGI, at prøve at nuancere en lille smule. Jeg synes, det er lidt binært, som det er lige pt.
Det er enten go fun eller go home, og det er enten sort eller hvidt. Og sådan synes jeg ikke, vi bør se på det. Mm. Fedt. Tak. Godt. Jeg tror, de 4-5 minutter er gået der. Godt så. Skal vi ikke sige tak? Og det, altså, jeg synes, det var bestået helt klart. Måske skal vi gå lidt hårdere til den næste. Jeg tænkte på, hvis der er spørgsmål specifikt til kandidaterne, så tager vi dem også samlet til bagefter. Vi lader Pia sidde, fordi Pia, du er ny kandidat, så du skal lige lære, hvordan man gør. Ja, kom her. Lige i denne sammenhæng. Dan? Ja? Velkommen til København. Tak, jeg har været hele dagen, så det har været fantastisk. Og du var så glad i går. Hvad skete der i går? Jamen det er jo bare, altså det der med, at når man er vejledreng, eller kommer fra det område, og så oplever, at Kasper, han er så en lille smule kold høne, så havde det bare godt, og det kunne jeg så kommentere et par gange på Facebook, og havde det fantastisk over det. Jeg havde en fest. Yes. Jeg så ikke engang kampen, men jeg havde en fest. De spillede, altså, jeg må sige, Vejle spillede fremad. Det, okay, det er jeg glad ved. Og de har også nogle dyre udlandske profiler. Altså. selv træneren. Men sådan er der så meget. Ja. Dan, du har også været en del af Bixen nu. Ja. I hvor lang tid? Jamen altså, i hovedbestyrelsessammenhæng jo i 2 år. Jeg blev jo valgt på samme tid som Hans Henrik, så jeg har siddet 2 år i hovedbestyrelsen. Og så har du været landsdelsformand? Det har jeg så været siden 2016, okay. Så det er lidt længere tid. Det er lidt længere tid, ja. Og hvor er det henne, det er, det sker det der med landsdelsformand henne? Hvad er det for Jamen, jeg er jo landsdelsformand i DGI Sydøstjylland, som jo er omkring trekantområdet. Og der er 5 kommuner, som jo sådan set er en pæn stor by, ja, synes jeg. Ja. Og der har jeg været så landsdelsformand i. Okay, fedt. Det vil sige, du har 2 poster faktisk. Du har en formandskasket og så en HB-kasket. Ja. Hvorfor er det så nødvendigt at genopstille til HB? Altså, hvad er det, du vil der? Altså, der er 2 grunde. Altså, for det første, så synes jeg sådan set det her, og det tror jeg også, det var lidt det, jeg selv var inde på det her med. 2 år, hvor man synes, man er løbet i gang, og der er projekter, det er i øvrigt altid. Jeg er også kommunalpolitiker, det er et problem. Man synes, der er noget, man har sat i gang, og så er der noget, man gerne vil følge op på, og så kommer der noget nyt, og så synes man skal genopstille en gang til. Men det gælder jo faktisk det her. Altså, det er 2 år, man har lært tingene godt at kende. Jeg synes, jeg er blevet en dus med, hvad det er for nogle opgaver, jeg er dygtig til at bidrage til, og hvor jeg kan være med til at gøre en forskel. Og det har jeg da lyst til at følge op på. Altså skulle jeg da både være et skarn, og det ville også være lidt for ærgerligt, synes jeg, et eller andet sted at bruge de 2 år på og forsøge at løbe noget i gang, og så skulle slippe det med det samme igen. Hvad er det så i DGI, der er spændende for dig, og hvad har du brugt dine kræfter på? Jamen altså, det er jo ingen tvivl om, at som kommunalpolitiker, så har det her kommunesamarbejde, og det, at vi har haft valg, fordi det har været en stor del af min métier. Jeg har siddet med i visionsgruppen, jeg har siddet med omkring kommunerne, jeg har haft omkring 16 kommuner, jeg har jævnligt været ude og besøge i samtaler af forskellige art. Så det har fyldt noget i mit virke i DGI. Og det var vel også naturligt et eller andet sted, fordi det var både det, jeg kom ind, kan man sige, med, og det var jo også meget givet, at det er der, jeg kan gøre en forskel. Mm. Så det har fyldt noget, men i det lys synes jeg jo sådan set også, at det har fyldt rigtig, rigtig meget. Jeg startede faktisk ud med at blive valgt til og skulle sætte i den gruppe, der havde med idrætsledelserne at gøre, men så på grund af, at Nette Wilhelmsen, hun trådte af ret hurtigt, så var der nødt til at være sådan en cirkulation. Jeg kunne faktisk godt have tænkt mig, at den kombination havde været, og det kommer så nu, fordi nu har jeg så fået HB idrætsledelse igen som et ansvarsområde. Og et eller andet sted synes jeg faktisk, det giver god mening, det der med at have fingeren på pulsen, der foregår i forhold til idrætsledelserne, og så det arbejde, vi egentlig gør i forhold til, og det har meget med den dagsorden heroppe at gøre, at komme ud og fortælle kommunerne, at det ikke er stolesteder på stadion, der gør mest for at skabe god idræt. Mm. Nu er du så kommunalpolitiker oveni. Vil du røve fra hvilket parti? Fordi det kan jo godt være, at der er nogen, der både synes, det er sympatisk, men også nogen, der synes, det er noget værre noget. Ja, altså hvis det skubber mig ud i forhold til DGI, så synes jeg, det er ærgerligt, for det så bruger jeg faktisk ikke meget tid på. Men jeg er socialdemokrat, okay, og sidder socialdemokratisk i Vejle Byråd. Har du så udvalgsposter i Vejle Byråd, der er relevante, kan man sige? Det kan jeg jo ikke. Det har jeg faktisk valgt fra. Okay. Jeg har været kultur- og fritidsudvalgsformand i 4 år tidligere. Og så har jeg så været børne- og familieudvalg, der er blevet med 4 par gange. Formand for børne- og familieudvalg i Vejle Kommune i 8 år er røget ud af konstitueringen her i den her periode, så jeg har ikke nogen poster. Men jeg har i de år, jeg har været engageret i DGI, holdt mig væk fra kulturudvalgsposten, netop for at undgå det her mismatch med, at jeg både er besøgende og laver noget osv. der. Så der har jeg lige prøvet at holde kasketterne lidt adskilt. Der vil jo helt sikkert også måske være nogen, og nu prøver jeg at være fræk,
Har du overhovedet tid til CGI, når du har så mange andre hjerne i den? Ja, det har jeg. Fordi det er, hvordan gør du det? Det er mit liv jo også. Men kan du ikke lige lære os det? Jeg har, men det kan jeg godt. Altså, jeg har ikke 37 timers job på siden af. Altså, jeg er politiker, som kommunalpolitiker, det består cirka halvdelen af mit liv med. Og jeg er uddannet typograf oprindeligt. Jeg har en næsten færdig skolelæreruddannelse og har arbejdet på bosteder og sociale opholdssteder og sådan noget. Og jeg har egentlig haft det sådan i de mange år, jeg har beskæftiget mig med politik, og det er efterhånden været mange år, for jeg har været 20 år i kommunalpolitik, at når jeg har et udkom, så skal det lugte af det, jeg ville have haft, hvis det var, som jeg ikke var. Og halvdelen af mit liv er nogenlunde det i nu, og halvdelen det er kommunalpolitik, og så har jeg et udkom, der ligner en pædagog eller en lærer, som jeg ellers ville have haft. Og det har jeg sådan set rigtig, rigtig fint med. Så har jeg lidt løst arbejde rundt omkring, sådan i, når kalenderen tillader det, men det passer godt ind i mit liv. Så hvis du nu havde, forstå mig ret, 37 timers job, så ville det være umuligt det? Nej, så havde det ikke været aktuelt overhovedet. Altså, jeg vil allerede sige i det øjeblik, at de mange år, jeg har været med i kommunalpolitik, og 12 år af dem som udvalgsformand, der var det ikke muligt at have et 37 timers job. Det kunne simpelthen ikke lade sig gøre. Genner stiller du til næste år? Det gør jeg, men det er faktisk nyheder, der lige kommer, så I får det som de allerførste. Jeg kommer ikke til at genopstille til et byråd, jeg kommer til at genopstille til et regionsråd. Okay. Så det er Region Syd. Okay. Ja, så jeg stopper som kommunalpolitiker, men håber at få valg til regionen. Okay. Jamen, Så det er helt fuldstændig først lige sagt til vores kreds. Lige have det på plads, som jeg kan høre. Så ja. Lidt mere om dig selv. Ja. Hvor kommer du fra? Hvordan ser dit liv ud ellers? Har du, hvor mange børn har du? Hvor mange ekskoner har du? Og sådan noget? Ja, der er jo rigtigt. Skal vi hele rækken igennem? Nej, bare lige. Jeg har et broken forhold, så jeg siger selv, at jeg har været gift i 19 år og har tre dejlige børn fra det ægteskab. Og så har jeg været rigtig heldig her på mine gamle dage at blive ældre forelsket. Det er faktisk fantastisk. Det kan jeg godt anbefale på mange måder. Det skal I tage og prøve. Det betyder, at jeg så har fået to bonusbørn mere, så jeg har fem voksne børn. Okay. Og du bor i Vejle? Jeg bor ikke i Vejle. Jeg bor midt imellem Vejle og Fredericia, noget der hedder lige uden for Børkop Gårdslev på Hvidbjerg. Kender jeg. Nej, det er også fuldstændig lige meget. Det var klar over, ikke det var. Ja, men lige så tæt til stranden, som Henrik han har. Jeg svømmer bare ikke så tit der. Du er ikke, ikke, du er ikke sådan en vinterbadetype? Nej. Så ved man jo godt, hvad man skal stemme på, hvis man ikke kan lide vinterbader, eller hvis det godt. Det er super. Jeg har kæmpe respekt for dem. Det har jeg også. Lad os tro det. Tak for det. Velkommen. Jeg skriver dig. Nå, se, du fik lige aftalt. Hun bor lokalt, hende vi skal se. Er det ikke? Så du kan jo stemme til regionsvalget på dans, og sådan er den politiske verden. Du og lokumsaftaler. Så kan det lige komme op på det? Tak, det var jeg over det, jeg tænkte. Ja. Det er ikke et spørgsmål på os, eller? Jo, vi skal lige have dat. Har vi ikke lige bygget igen? Okay. Du må have en lille kommentar på Christian Schultz. Ja, det har jeg. Det er jo tak. I hele min forståelse, at nu kender jeg Christen rimelig godt, og har faktisk været sammen med ham den gang, og han er jo en skarp arkitektør. Altså, han er god til at få sat tingene op på en spids. Men jeg tror faktisk, der er mange, der har den oplevelse. Jeg tror, der er rigtig mange, der har den oplevelse af, at de sender deres børn hen til noget, hvor de ikke oplever et fællesskab. Og jeg synes jo faktisk, og det viser tallene så også, at det vi har arbejdet med i DGI, og jeg synes, vi er eksponent for, så derfor bliver det lidt nemt, det er jo det her med, at vi gerne vil fortælle, at det er bevægelsen, og det er det at komme hen og have et fællesskab, der faktisk er lige så vigtigt som hvilken idræt, man nu dyrker. Så det nemme svar, synes jeg jo, er jo, at det er jo hele den øvelse, vi har været i gang med, så er jeg fuldstændig, så er det meget enig med hans hænder i, nu synes jeg, vi skulle diskutere, men der er jeg faktisk meget enig i, at der står det så tilbage for os at øve os i at blive dygtigere til at lave idrætsledelse. Sådan så, at vi får den der fornyelse og den der del af det med, sådan så alle vores idrætter faktisk er klar til at måske udvikle sig og lave noget nyt. Det gælder jo i fodbolden i særdeleshed. Det er jo ikke fordi, vi ikke har prøvet til med noget, men at vi blev fuldstændig skarpe på, at det rent faktisk er det, der efterspørges, at den type unge, der kommer i dag, det synes jeg er spændende. Hvad tænker du så om fodboldnedturen blandt de unge der? Er det noget, vi skal gøre noget ved, eller skal vi bare lade DBU klare det? Nej, der er ikke noget, vi bare skal lade DBU klare. Men jeg synes jo, det er væsentligt, at vi går ud og er de vigtige sparringspakker for vores foreninger, sådan så de har nogle ledere
og nogle trænere og nogle instruktører, der er rent, der er vant, der kan takle den situation og rumme børnene på bedre vis end det her eksempel, fordi det er simpelthen noget høg. Og i bund og grund, så tænker jeg også, det er skide ærgerligt, at vi ikke har ringet, for så er jeg ret sikker på, at vi havde beredskabet til at komme ud og gøre noget ved det. Det kunne vi godt have vejledet bedre end det, Christens unger har oplevet. Super. Tak. Ja, han får lige den her. Så blev der endelig tid til dig. Du, er du ikke sådan en, der har været i biksen i mange år efterhånden? Jo, det er jeg. Ikke i hovedbestyrelsen. Selvom jeg måske, altså i det her selskab, så vil jeg være en gammel krav i hovedbestyrelsen, det kan jeg se. Jeg har siddet 6 år, eller 3 perioder. Og det er jo sådan lidt ideologi, der er det jo kun 2 år per gang, og det går jo simpelthen sådan her. Og så er der gået 2 år, så tænker jeg, åh nej. Står jeg allerede her igen? Det kan jeg næsten ikke holde ud, men det gør jeg. Og det gør jeg med stor glæde og fornøjelse. Selvfølgelig gør jeg det. Jeg har valgt at genopstille, fordi at jeg tror, at 6 år, det er simpelthen ikke nok for mig. Okay. Jeg er stadigvæk meget nysgerrig på, hvad vi kan udrette, og hvad vi kan bringe, hvor langt vi kan bringe det i, og ikke mindst alt vores lokale film. Men nu har du jo så været en del af gamet 6 år. Yes. Så har du også en del af skylden. Ja. Og del af ansvaret. Bestemt. Er det ikke rigtigt? Jo, jo. Jamen, altså, det er, siger man i valgkampen, det er sket på din vagt, siger man så, ikke? Jo, det kan man måske sige, ja. Hvad er det så, du har bidraget til, hvis du lige skal prøve at se tilbage? Altså, hvad er det for noget, du har været inde over i, udover bare sådan den generelle HV-post? Hvad har du virkelig sat fokus på? Fordi 6 år, der må du kunne sætte et aftryk. Jamen, det synes jeg har. Altså, jeg er ikke tvivl om, at det jeg kommer med, det er jo den klassiske foreningsbaggrund. Jeg elsker foreningslivet. Altså, jeg synes, fællesskab er mega stærkt, og jeg har det sådan lidt, det er sådan lidt populistisk, men 1,6 millioner mennesker kan da for søren ikke tage fejl. Og når man stempler ind i et foreningsfællesskab, så er det sådan lidt, det er for nemt bare at sige, jamen det gør man bare, fordi det er lige det, der er. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg synes godt, vi kan sådan give lidt mere credit til vores medlemmer. Så det er faktisk valgt, fordi I synes, det kan noget stærkt, og det gør noget godt for jer. Der er nogen, der her ikke forstår, hvorfor hun siger 1,6 millioner medlemmer. Nå, undskyld. Det er det, vi er i DVI. Altså medlemmer. Medlemmer. Yes. Enkelte hoveder. Det er mange mennesker. Det er rigtig mange mennesker. Det er rigtig mange danskere, der har valgt at være i en forening, som på en eller anden måde er medlem i DGI. Og når du så siger klassik, der kan man så lukke. Der er klassik her, der var noget andet end klassik her. Hvad er det så for noget klassik, du har været, altså er præget af, og har været præget af i foreningslivet? Hvad er det? Hvor kommer du fra? Hvad er det for en kultur, du ligesom kommer ud af? Altså, jeg har faktisk født på Store Kongensgade her i byen, og har boet her 3 år. Så er jeg flyttet til Sønderjylland, hvor jeg sådan har boet en del år, og flyttet herover 10 år og flyttet tilbage igen. Jeg har oplevet et super, super stærkt foreningsliv i hele min barndom og ungdom, som jeg i den grad, da jeg blev student, havde og lukkede døren til og tænkte, never again, lad mig komme fri og få luft under vingerne. Men på et tidspunkt bliver man så måske lidt mere rundere, ud over formen, så også i hovedet, og tænker, at det kunne noget stærkt for mig som barn og ung. Jeg har dyrket alt, hvad jeg kunne komme i nærheden af forskellige idrætter. Jeg gik også til FDF, for det var så fordi, det var lige præcis det, der var det, hvor jeg boede. Så det var sådan det sikre valg, det naturlige valg, men jeg har prøvet alt muligt. Jeg har hele tiden hængt fast i gymnastikken, muligvis fordi det var det eneste talent, jeg havde. Voldspil, det elskede jeg, men det var ikke særlig god til. Jeg har danset, jeg har gået til roning, jeg har cyklet, jeg har alt muligt. Jeg synes bare, uanset hvad jeg har gjort, så har det været i en eller anden ånd af, det er bare mega fedt det her, det er mega sjovt at være med. Og selvom jeg ikke har været god, så har jeg alligevel følt mig inkluderet. Og det synes jeg har været stærkt. Og derfor, men nu tager jeg måske forskud på glæderne, men derfor får jeg jo sådan helt personligt lidt ondt i maven, når jeg læser sådan en artikel som den der, der er kommet med her, og tænker, hold da op, er det virkelig det, vi kan præstere nu? Jeg bliver lidt udfordret nogle gange af retorikken, foreningen, klub. Jeg tror, der er noget, der ligger noget i forståelsen af det. Der er nogen, hvis man er meget kluborienteret, så er man måske lidt mere konkurrence- eliteorienteret, i stedet for hvis man er meget foreningsorienteret, så er man måske lidt mere rundet af, at det er fællesskabet, der er det stærke, at det er, der er plads til alle, at man har nogle sådan nogle grundlæggende tanker om, hvad forening er. Altså det med, at vi skal være noget for hinanden, og vi skal være det i fællesskabet. Men det er lidt en påstand. Nu prøver jeg dig lige, ikke? Jamen, jeg tror, du har ret. Personligt tror jeg, du har ret. Der er også noget omkring det der med sport og motion og idræt. Ja, lige klassiske diskussioner, ja. Som måske ikke betyder så meget for jer ude i foreningslivet. Du, på din vagt, ja.
der har vi snakket så meget bevæg dig for livet, det er til at kaste op over. Præcis. I hvert fald sådan er der nogen, der har det. Ja. Er bevæg dig for livet en succes? Er der nogen, der ved, hvad bevæg... Lad os lige prøve at gentage. Bevæg dig for livet, det er det der kæmpe samarbejde. Vi har fået rimelig mange penge sammen med DIF, altså Danmarks Idrætsforbund, for nogle fonde. De har proppet penge i os, og så skal vi have flere danskere voksne, især til at dyrke mere foreningsidræt og mere idræt generelt og motion. Er det en succes? Jamen, det synes jeg faktisk langt hen ad vejen her. Altså, der er helt klart områder, hvor det ikke er en succes. Må vi lige høre den? Altså, håndbold kan vi måske pege på, det har ikke sådan været helt vildt godt samarbejde. Der er nogle forståelser, der er nogle ting i de to organisationer, når man skal arbejde sammen, så giver det lige pludselig nogle klas. Det kan faktisk ikke undgås. Men det, alene det, at vi kommer ind og spiller på samme bane, det synes jeg faktisk er stærkt. Generelt så synes jeg egentlig, det der med at prøve at udforske hinanden, og kigge ind i hinandens rammer og historier og alt det der, at det kan føre til noget. Der bliver brugt mange penge på det. Vi får også mange penge til at gøre det. Jeg synes, det er godt at sætte fokus på en voksensatsning. Jeg synes, det er altså budskabet i det, at vi vil have flere aktive danskere. Altså, vi vil gerne være verdens mest idrætsaktive nation. Det synes jeg faktisk er mega godt. Så den har du også lært, den der sætning? Den har jeg lært, og den har jeg jo det på ryggen, og jeg er god til at hive den op, når nogen er i tvivl om, hvad bevæget for livet er. Jeg synes bare, det lød noget anderledes, da den der vision, den blev formuleret i sin tid. Godt nok af Søren Møller og en, der hedder Niels Nygaard, som også er afgående formand af DIF. Der hedder det ikke Danmarks mest, eller Nej. Verdens mest idrætsaktive nation. Nej, der hedder det jo tre tal. Tre til. Ja, det hedder jo 25, 50, 75. Og måske bliver de jo talt lidt ned, fordi det er ikke sikkert, vi når de tal. Det er jo også et meget ambitiøst mål på 10 år, kan man sige. 600.000. Vi når det ene. Det er de 25. Det tror jeg også. Fordi i 2025 bliver vi i hvert fald målt på, hvor langt vi er. Og der kan man jo så sige, at jeg vil aldrig nogensinde komme til at trække coronakortet og sige, at det var også fordi, der kom corona, fordi det synes jeg ikke, vi kan være bekendt. Der er nogle ting, hvor man må sige, at det kunne vi måske have. Jeg ved ikke, om man kunne have gjort det bedre, men hvis man startede forfra, så tror jeg helt bestemt, der var noget, vi ville have gjort anderledes. Og du siger mand, så må vi lige prøve. Vi ville have gjort anderledes. Godt. Hvad ville du have gjort anderledes? Jeg var jo ny, da det startede. Hvad ville du som ny have gjort anderledes? Og jeg tror, jeg ville nok have kigget lidt mere på, hvilke idrætter vi ville bringe i spil. Okay. For eksempel, måske. Kom nu svisken på næsen. Hvilke idrætter skulle ikke have haft penge i røven? Jamen, der er de to store boldspil. Okay, så fodbold og håndbold. Fodbold og håndbold, tænker jeg. Der er brugt sådan, mange kroner på dem, uden der rigtig kom noget ud af det. Det synes jeg faktisk, det er. Jeg kan jo blive bekymret for, om den her store satsning, også at det er noget af det, der slår ud nu, på at vi taber så mange børn til fodbold. Altså den der meget målrettet fokus på voksenmedlemmer, har vi glemt at sætte fokus på børnene. Okay. Og det, der gør, at børn vil blive, okay, for eksempel. Ja, nok. Men, ja. Mangler vi nogle kommentarer til Christian Schulz Sørensens artikel? Gør vi ikke det? Altså, det er jo en sportskritik. Den burde du kunne læse dig ind i. Det kan jeg sagtens. Så dit hjerte bløder lidt, og jamen, det gør det. Og så samtidig, så synes jeg jo, der er noget interessant i den, fordi at der er også rigtig mange børn og unge, der godt kan lide at blive dygtige. Og det skal vi jo også huske at stille en platform til rådighed for. Altså, det er jo simpelthen måden, man laver den her træning. Jeg har en derhjemme, der lige fyldt 18. Han nørder med sin gymnastik, så altså, det er helt åndssvagt. Og han bliver ved og bliver ved og bliver ved. Og jeg tænker, øj, gider han ikke til? Ja, det gider han. Og han tager afsted med stort smil om læberne og begejstring flere gange i ugen. Han elsker det. Og det kan jo godt være, at det er fordi, at der er sat en ramme omkring det her nørderi, at gå på sådan et udtaget rephold, der hedder sig, at det handler også om at være glad. Det handler om at blive dygtig, men det handler også om bevægelsesglæde. Det handler også om, at vi gør det sammen. Altså når man ser sådan et videoklip fra sådan en træning, hvor der bare er jubel og råb og åndssvag konkurrence med, at man skal drikke en halv liter kokke og lave en bare stående baglander, hvis man har lavet et eller andet særligt godt moment til en træning, så tænker jeg, der har man jo ramt noget, selvom man giver lov til at nørde med nogle ting. Så det er jo ikke kun, altså det er jo ikke fordi, altså konkurrencegenet ligger jo også i mig. Jeg kan godt lide at lave konkurrence. Men vi rammer jo helt skævt, når det bliver
et setup, hvor man som forældre kan sidde på sidelinjen og nærmest købe sig plads via ens barn til at få en succes, som man ikke selv havde, eller hvordan det nu skal lyde. Og den der sådan meget hårde retorik, der er over for børn, og så hele det hierarki, der bliver bygget op, hvor du kan jo, altså jeg har selv lokalt, der har vi en stor fodboldklub, ikke så langt fra os, og der kan man jo komme ind ud fra vores lille landsby, så man går på 6. holdet. Altså det er jo ikke særlig godt. Men det er dermed heller ikke særlig godt, hvis vores lokalforening ikke har et alternativ til dem, der går på 5. og 6. holdet. Fordi hvem gider at spille fodbold ret længe, hvis det, jamen du kom så på 6. holdet. Og så, du havde to tilfældige møder. Så den lille, altså den nedgang, der var i fodbold, som vi nu kan dokumentere også sort på hvidt. Ja. Altså, er du ligeglad med det, eller skal vi gøre noget ved det? Nej, jeg er ikke ligeglad. Det er jeg er simpelthen ikke ligeglad, når vi taber så mange børn på den måde. Selvom der er en vækst i børn og unge generelt, også i de øvrige idrætter, så gør det ondt i dit hjerte, når der er nedgang i fodbold. Det gør ondt i mit hjerte, når jeg ser, at nedgangen ikke var nødvendig. Fordi det tror jeg simpelthen ikke, den er. Jeg tror, det er fordi, at vi gør nogle ting forkert. Okay, så der har vi en opgave i det, mener jeg. Ja, det mener jeg. Jeg mener, at vi har en opgave i at være et godt alternativ. Og vi har en opgave i at sparke døren ind til DBU. Og det tror jeg, man har forsøgt. Eller det ved jeg, at de har forsøgt. Selvfølgelig har de det. Men så må vi sparke det hårdt. Altså, fordi vi kan noget på det der område. Vi har opfundet go-begreberne. Altså, go fun. Det er fantastisk. Det betyder, at vi skal stå på en klods, der hedder, det skal være sjovt at gå til idræt. Nu skal vi lige lære på 20 sekunder lidt mere om dig at kende, altså. Han Lene Havgaard bor i Sønderjylland. Ja. Yes. Ja. Familie, ja. Ja, jeg er gift og to børn og har alt muligt. Jeg har en lokalforening, som er sådan lidt mit laboratorium. Jeg prøver alt muligt af, fordi at, det er et dejligt sted, at kan teste nogle af de her ting. Jeg arbejder med foreningsudvikling. Det er faktisk det, jeg ville sige for lidt siden. Det har fyldt meget i de 6 år, jeg har været i det. Foreningsudvikling. Og frivillighed, det er noget af det, jeg synes er allervigtigst. Jeg bruger meget tid på at tage rundt til foreninger i Danmark, som ringer til mig og spørger, om jeg vil komme og være med i et eller andet, eller spare med dem, eller hvad. Og det synes jeg, det prioriterer jeg benhårdt. Har du det, man så kalder et rigtigt job på siden af, i modsætning til de andre? Lidt. Ikke fuldtid. Ikke fuldtid? Nej. Okay, så du er også, altså du er idrætspolitiker også med et stort kasket? Ja, det er jeg. Okay. Helt bestemt. Det var Hanne Eline. Tak. Hvor man siger, det er også en talende kvinde, ikke? Der kommer mange ord ud, og det er også en kvalitet. Pia, velkommen. Tak. The floor is yours. Og nu er jeg lidt i dilemma, fordi jeg synes, jeg kender dig rigtig godt. Du kender ikke mig så godt, som jeg kender dig. Det er sådan en oplevelse. Er der nogen, der ikke ved, hvem Pia er overhovedet i det her rum? Så prøv lige at række. Jeg tager ikke hånden op. Annie ved ikke, hvem Pia er. Okay, så tager vi den lige forfra. Fordi hvorfor tror du, vi kender dig rigtig godt? Det er fordi, du har været borgmester her på Rådhuset. Jeg troede, du ville sige det, fordi jeg har været med i Nej, dans. Det er faktisk Men ja, det er fordi, jeg har været borgmester. Du har også været med i Vild med Dans. Ja, men det, ja. Og det er også en kvalitet i sig selv. Men det var det jo primært, fordi du også var politiker. Ja. Altså, ja. Hvis du ikke har været politiker, så var du aldrig kommet med i Vild med Dans. Aldrig. Men jeg har været kommunalpolitiker i København i 16 år, og de 10-18 som borgmester, 6 år som kultur- og fritidsborgmester, og 4 år som børne- og ungeborgmester, og stoppet for 3 år siden ved det seneste valg. Og derfor så har du jo, går jeg ud fra, et kæmpe netværk. Ja. Og det må jo også være relevant for en organisation som DGI, og tage del i vores organisation. Prøv lige at tale omkring, hvilke kvaliteter du så kan komme med som ny kandidat. Altså man kan jo sige, i modsætning til de 3 andre kandidater, som er solidt plantet i de lokale foreninger ude omkring, så har jeg jo så haft mere berøringsflader med ledelsen i både i DIF og i DGI, og alle mulige andre politiske instanser har stadig min gang på Christiansborg, kommer stadig ofte rundt omkring i kommuner og diskuterer en del af mit arbejde, det er også at rådgive organisationer og kommuner om, hvordan man forstår enten andre organisationer eller kommuner, og hvordan man bedst muligt laver en strategi for at forstå det. Det er noget af det, jeg også håber, at jeg får muligheden for at bringe med ind. Hvorfor valgte du så at nu at stille op til DGI, og ikke til Danmark Idrætsforbund eller et specialforbund? Altså, hvad er dealen der? Jamen, fællesskabet, altså hele det her med bevægelsesglæde, det her med fællesskabet, det synes jeg bare klinger vanvittigt mere rigtigt, når det bliver sagt af DGI, end når det bliver sagt af et specialforbund eller af DIF. Tilbage til Christens glimrende debatindlæg.
så synes jeg faktisk, at her der virker det som om, man ægte ønsker at involvere, man ægte ønsker at skabe et fællesskab, man ægte ønsker at få så mange til også at tage del. Altså jeg er jo vokset op med DGI. Min mand og jeg, vi er jævnaldrende, var begge to svømmere i vores ungdom og ude i Vestjylland. Ja, meget, meget Vestjylland. Vi havde et friluftsbad. Det var der, man svømmede og trænede, så jeg burde faktisk være klar til vintersvømning. Jeg synes egentlig selv, jeg var okay talent. Jeg kom også til DM. Synes, det var virkelig, virkelig fedt. Og da jeg først mødte min mand her for 5 år siden, så sidder vi en aften og snakker om det her med, at når vi har været aktive på samme tid, og kan jeg huske det der DM, der var i Auderød. Så gik han på mig og spørger, at der nogensinde havde DM i Auderød. Ja, jo, altså den der militærbase, og så var vi der, og det var mega fedt. Og prøv at høre, jeg tror at faktisk, jeg har et diplom derfra, var nede og lede i en kasse. Og så fandt jeg ud af, at jeg havde til DGI, DM, eller landsmesterskaber, eller hvad det hed. Altså det vil sige det, som man kalder ikke det rigtige mesterskab. Præcis! Lige præcis, hvad min mand han sagde, og så på sofaen den aften. Det var ikke en DIF-medalje med andre ord. Men for mig er det jo stadigvæk en af de vildeste sportslige oplevelser, jeg har haft. Det var jo ægte. Og fællesskabet og følelsen af at være der og være en del af det der, det kunne ikke have været anderledes. Og det er den følelse, som jeg har med mig, til trods for, at jeg så har rigtig meget mere indsigt i, hvad der foregår, når man sådan snakker på kommuneplan og Christiansborgplan, så er det altså også følelsen af at være til, for mig, et meget, meget rigtigt DM tilbage i 80, 82. Altså 1900. Det er mange år siden. Hvad er det så, du vil i DGI? Fordi altså, når man stiller op til noget, det har du så prøvet mange gange i dit liv. Så må du have noget, du vil. Jamen, altså, du må jo ville noget med dit engagement, ellers så valgte du ikke at bruge tid her. Nej, det er fuldstændig korrekt. Jamen, for mig der handler det rigtig meget om at være med til at fortsætte det, som jeg faktisk synes har været kendetegnet for DGI de seneste år. Og råbe ordentligt op om, hvad DGI er. Jeg sad lige i dag og diskuterede med en af mine gode bekendte, som har været idrætspolitiker i mange, mange år. Og han sagde, jamen prøv at høre, det har sgu da ikke nogen eksistensberettigelse. Altså det kan da bare være... Hvem sagde det? Jamen, der er ikke at sige. Var det en Christiansborg-politiker? Men diskussionen om, hvorvidt DGI stadigvæk har en eksistensberettigelse, den diskussion, den foregår derude. Det skal man ikke tage fejl af. Men når man så læser Christian Sjøjørgensens indlæg, når man hører de gode og dårlige historier, der er rundt omkring, så synes jeg jo i høj grad, at DGI har den vildeste eksistensberettigelse, især i de her tider. Min søn, han stoppede med at spille fodbold af fuldstændig de samme årsager. Var det samme klub? Det var det ikke. Det her, det var i Vandløse. Og det var egentlig en glimrende klub. En af de andre årsager til, at han stoppede, det jeg er ikke stolt af, det var, at de havde udset til at få en kvindelig træner. Det synes han ikke rigtig var fremme. Det har vi snakket meget om derhjemme. Det siger han ikke længere. Og så gik han faktisk i nogle år... Men han mener det måske stadig. Vi gik nogle år, han gik nogle år og anede simpelthen ikke, hvad det var for en idræt, han havde lyst til, hvad det var for en sport. Og hjemme hos os, der har vi sådan, man skal gå til noget. Det jeg voksede op med, det er mine børn også. Så man kan ikke bare sidde derhjemme og spille computer hele dagen. Det synes jeg jo også fint, når man gør det. Det skal bare ikke kun være det, man laver. Man skal også ud og røre sig. Og det tog han faktisk næsten et år, hvor han fik lov til sådan at afprøve rundt omkring, før han fandt det der fællesskab, før han fandt glæden ved idræt igen. Og nu er han så lidt, ligesom hvad du sagde, blevet lidt en elite bokser. Heller ikke lige, hvad moren havde forestillet sig, men det er fint, han er dygtig og har talent. Er det med handsker på, eller er det det MMA? Det er det rigtigt. Altså, det er rigtigt. Det er rigtigt. Amatørboksning, det ja, der. Okay. Amatørboksning. Hvor man har altså udstyr på. Han er kun 15, så han har udstyr. Det kan udvikle sig. Det. Jeg har sagt, mor skal nok få lavet de regler om, inden du bliver 18, og jeg skal bokse med hjælp længere. Vi har ikke så meget boksning i DGI, men det kan være, at det er vækst. Men bare for at sige, han har fundet en klub, han har fundet et fællesskab, han har fundet glæden ved at dyrke sport igen. Og det er jo den der glæde, jeg synes. Altså, da jeg læste om alt det her med bevægelsesglæde, der tænkte jeg jo, ja, for søren.
Og jeg kan også se, at flere af jer andre har også skrevet det her med, jamen det gør vi jo i forvejen. Det er jo en del af vores DNA. Mm. Det er noget af det, jeg synes, vi skal råbe meget, meget, meget højere op om. At det er lige præcis eksistensberettigelsen blandt andet. Mm. For det er lige sammenlignet med specialforbundene og DIF. Og jeg synes, at konkurrence er fantastisk. Jeg elsker selv at konkurrere. Der skal bare også være plads til den der bare glæde med at gå ud af døren med sin taske og mødes med kammeraterne en time før træningen går i gang, bare fordi man synes, det bliver så hyggeligt. Nu kan jeg ikke huske, om vi fik sagt det, eller om vi var inde på det, men du var jo kommunalpolitiker. Der var du medlem af et parti. Ja. Hvilket parti? Det var fra Venstre. Det var fra Venstre, og der kan man også sige, at der er så mulighed for at stemme på Venstre eller noget andet, hvis man synes, at det er vigtigt i forhold til en profil. Er du stadig medlem af Venstre? Ja. Ja. Det er, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvor jeg ellers skulle være. Men jeg er ikke aktiv i Venstre længere. Jeg blander mig til nogens fortrydelse en gang imellem i debatten. Altså intern partipolitisk? Ja, og lidt ikke. Men jeg prøver faktisk at lade være. Jeg synes, jeg kan lave meget andet på mange andre plan, hvor jeg har lige så meget indflydelse. Og nu så, har du ikke din fede borgmesterhyre længere, så hvad lever du så af? Ja, men det er faktisk et ret godt spørgsmål. Jeg har et deltidsjob som fundraiser for en organisation, der hedder Børneulykkesfonden, som blandt andet laver bevægelse for indlagte børn og unge på landets hospitaler. Så hvis I tænker hospitalsklovnene, der bare er fysisk aktive i stedet for, får ungerne ud af sengen, får dem til at være aktive og løbe rundt og lave stafetter ned ad gangen og alt muligt andet. Dem sidder jeg og laver vanvittigt berigende arbejde for og laver fundraising for dem. Det er det arbejde, der gør, jeg ikke sover om natten, fordi det kan jeg betale min husleje med. Så har jeg mit eget rådgivningsfirma, hvor jeg blandt andet laver lidt forskelligt for virksomheder og organisationer. Og så har jeg nogle bestyrelsesposter, og det er mere og mere det, som jeg synes, jeg kan bidrage med. Jeg er ikke rigtig god til det der med drift og sidde nede og nørde med noget. Men jeg er rigtig god til at kigge strategisk, jeg er rigtig god til at være med til at sætte en retning, og jeg er rigtig god til at åbne døre og bruge det netværk, som jeg har skabt mig gennem de 16 år som politiker i København, men i øvrigt også, hvad jeg ellers har rodet mig ud i af forskellige ting. Så det er sådan de tre ben, der gør, at jeg også synes, jeg har tid til det her. Ja. Christian Schultz Jørgensen, der var nogle pointer der, som du var lidt inde på. Ja, jamen jeg synes, han har en pointe, og jeg synes, man er nødt til at tage det der meget seriøst. Også fordi det er ikke kun hans oplevelser, det er ikke kun hans børn. Vi har noget, vi er nødt til at forholde os til. Jeg er ikke sikker på, at bevæge dig for livet er det, der kan redde forældrenes blik ind i også, at de skal blive bedre til bare at bevæge sig og have det sjovt og ikke have konkurrencedelen så meget på. Men jeg tror på, at de er, at hans pointer kan... Der kan vi understøtte... arbejde med at fjerne alle de bekymringer, hans drenge har haft, få dem fjernet i højere grad, end man kan, hvis man har et helt sådan, stift blik rettet mod et stævne eller en konkurrence eller noget andet. Og hvad med fodbolden sådan specifikt i forhold til den krise, de ikke selv vidste, de var i, i forhold til de to årgange der? Hvad er vi vidne til, eller skal vi gøre noget? Jamen, jeg tror det er klart, at vi skal gøre noget. Vi skal være det gode alternativ, og så skal vi måske også venligt sige til Jesper Møller og company, at man er en lille smule arrogant, hvis ikke man opdager, at man bøder medlemmer. Og det er jo faktisk noget af det, som jeg synes er mest bekymrende i forhold til corona, at vi bløder medlemmer. Og vi kan sagtens sige, at det har vi også gjort tidligere, men vi kommer til at bløde medlemmer. Vi kommer især til at bløde de medlemmer, som har allermest brug for at være en del af et foreningsfællesskab. Og hvis ikke DIF og DIFs organisationer kan samle det op, så vi skal, uanset hvad. Men jeg synes ikke, det er en konkurrence om, hvem der er bedst til det her. Jeg synes bare, at vi har en forpligtelse i DGI til at sikre, at man selvfølgelig er der, og at man hjælper foreningerne derude til at få lavet nogle ting, så man får det samlet op igen, så man får inviteret dem, der nu lige måske var kommet godt i gang med at træne, som lige nu var begyndt at være en del af et foreningsfællesskab, som mistede det dengang alle blev sendt hjem, og som bare har svært ved at komme i gang igen. Der er vi simpelthen nødt til at bruge rigtig, rigtig mange kræfter på det. Og for mig, der kunne det godt være løftestangen til at have et ekstra fokus på bevæger for livet, som jeg synes, der har været lidt for mange skåltaler, i hvert fald mens jeg sad som borgmester, og lidt for lidt nede i mulden. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at man engagerede skolerne og fritidshjemmene, og jeg ved godt, det her er lidt voksne, vi taler om, men jeg kunne bare rigtig godt tænke mig, at man
tog udgangspunkt i de børnene og de unge, og så sagde, ja ja, det hedder 2025, men det vigtige det er vel, at vi kommer i mål. Det vigtige er jo, at de her børn går hjem og hiver deres forældre med til et eller andet. Eller at de her unge, når de bliver teenager, at de så alligevel fortsætter med at være foreningsaktive. Men. Eller bare bevæge sig i det hele taget. Sidste. Hvor bor du nu sådan, ikke fordi I skal have adressen, men er du bosat her? Det er jeg. Så hvad vil du betragte dig selv som? Tilflyttende jyde eller københavner, eller hvad er det for noget? Jeg er københavner. Hvis man spørger mine forældre, som stadig bor i Vestjylland, så er jeg hende der, københavneren. Og når jeg kommer hjem, det siger jeg stadig, det gør man, når man er fra Jylland. Når jeg kommer hjem til Jylland, så slår jeg lidt over i noget, der er lidt mere vestjysk, der kunne jeg godt lide at være med derover. Mine børn er meget københavnske, deres far, som jeg ikke er gift med længere, er også københavner. Jeg har boet i København, siden jeg var 19. Jeg er lidt mere end 19. Og jeg er københavner. Jeg kunne ikke forestille mig at bo andre steder. Og bo på Bryg, så har 5 minutter hjem på cykel. Fedt. Tak, Pia.